Godmorgen. Nu kommer der en helikopter. Så 10 dog stille, tak. Det var bedre. Som I kan se, så er jeg indkommet her til Dubai. Dubai, mine damer og herrer. Det er lidt mystisk. Det her, det er første video, som jeg laver efter mamma og vi er gået fra hinanden. Jeg har ligesom overtaget Ekstrakanalen her, hvor der i fremtiden vil komme fyldt med videoer. Kun med mig. Jeg må godt nok sige, at det er eddermame mystisk pludselig, at jeg skulle se film alene efter 2 år. Hvor mamma og jeg, vi har rejst uafbrudt, været sammen om det hele. Men så lige pludselig er gået hver til sit, simpelthen på grund af mamma, han er kommet ind på sit studie. Sit drømmestudie. Men det er sådan, det er, simpelthen. Man kan ikke dvæle ved fortiden, man skal videre, venner. Hvis mamma han gerne vil ind og studere, så er det bare sådan, det er, simpelthen. Men jeg er i Dubai, og jeg vil simpelthen ikke lade mig slå ud af det, fordi jeg er simpelthen taget hertil sammen med Brisse, Dorte Lund, Hamilton, og så nok en, I ikke kender, Ronny Ronson. Rotte Ronny bliver han også kaldt, eller bare Rotte. Men Rotte Ronny, han kommer i hvert fald til at være min nye hjælpakke på kanalen. Jeg har allerede sagt til ham, at han kommer til at gå og holde kameraet lidt. Han kommer til at varte mig op og servicere mig 24/7. Og en allersidste ting herfra, det bliver helt, helt mystisk at skulle rejse med nogle andre, når jeg er vant til, at jeg kan planlægge alting på egen hånd, når mamma og vi rejser. Okay, jeg skal også føre til lidt hensyn til mamma, men ja, vi fandt hurtigt ud af det. Men jeg glæder mig til at se, hvordan ugen den bliver. Jeg tror, det her det bliver kongevinder. Så glem heller ikke, hvis du skulle være ny på den her kanal her, gå ned og smid et kæmpe, kæmpe stort subscribe og like den her video. Det betyder afsindigt meget for mig. Mit første mål det er simpelthen, at vi skal op og have 50.000 følgere på den her kanal her. Så hvis I godt kunne tænke jer at følge med her på min nye kanal, så vil det altså betyde sindssygt, sindssygt meget. Men de andre de er klar her om 5 minutter, og så skal vi med en Uber ud til noget, der hedder Expo. Jeg ved ikke helt, hvad det er, men det er noget, Brisse han har fundet på, vi skal. Jeg glæder mig. Det var ikke der. Det må sgu være herover, jeg skal ind. Hola, mi amigo. Bummelig bum, du er den rigtige der. Vi går altså lige ind igennem fitnesscenteret her for at komme ind i receptionen igen. Og noget nyt her på kanalen, det er altså også, at jeg vil til at træne meget, meget mere, fordi mine guns, de skal bare til voksne nu, hvor mamma han ikke har mere. Boom, det bliver vigtigt, mand. Fordi førhen, der var vi jo to ligesom til at slå fra os, hvis vi nogle gange kom i karambolage med nogle andre. Nu er vi altså kun mig, der rejser alene. Okay, altså Rotte Ronny og Brissefar med, men normalt så kommer jeg til at rejse alene. Og hvad er det præcis, vi skal i dag? Vi skal finde et sted, vi kan få de her mundbind af. Ja, det er allerede forfærdeligt. Så skal vi i Expo. Rotty Ronny, han viser vej derude. Expo 2020, og vi er i 2022. Så ved bare, det går ikke særlig. Og I skal ikke spørge mig om, hvad det er. Jeg har ingen anelse. En verdensudstilling. Der er sindssygt mange specialiteter fra alle mulige gode lande. Som man kan smage. Hvad delen har Danmark flæskesteg med og basilisauce? Flæster er sandvis og bøfsandvis. Min far, han ejer faktisk en taxifirma her i Dubai. Nå ja, men også en tømmerhandel. Al-Hibab. Al-Hibab El Ronny. Ja, yeah, I like cricket. Han siger, jeg ligner den brasilianske kaptajn. Williamson. Ja, ja, ja. New Zealand kaptajn. New Zealand. Nej, New Zealand. Jeg tror, jeg sagde Williamson. You look like one of our friends. He's called Mathias Vips. Captain of GGIF. Rindsted. Mathias Vips. Hvad så, Vips? Hov, Vips, hvad er det her? Shoutout til Vips. Taxichaufføren og Brisse, de bliver ved med at snakke om, at Brian, han ligner New Zealands cricketspiller, en eller anden, der hedder Williamson. Ikke bare cricketspiller, altså kaptajnen. Kaptajnen, lad os se. Okay, der er lidt ligheder. Ja, ja, jeg er lidt nøgnende. I kunne godt gøre veninder. Hvis nu vi får en Brian tur til barbershop, så vil det lige lidt bedre. Vi er ankommet til Expo, det hele det spillede i taxaen på vej herude på den nær. Ronny han græd en lille smule, men men jeg ser slank ud i dag. Det er simpelthen så lækkert. Og jeg glæder mig altså bare endnu en gang til at komme ind og se, hvad det er for noget. Hvis der er gratis mad derinde, eller hvis man bare skal betale en lille chat penge for det, så er det okay. Det er så dejligt, når man arbejder som pedel hele året. Men så lige har en uge ferie. Ja, kæmpe for det er jo døgndrift, du arbejder i. Det er 24-7 dage om ugen. Der er altid nogle pærer, der skal skiftes. Men det ligger derinde i baggrunden, og det ligner altså et stort virvar. Det ligner bare en masse bygninger, man har ikke rigtig nogen idé om, at Expo sådan set ligger derinde. Og det sjove det her, det er også, at hele det her område, som I kan se, busterminalen derovre, alt det her, det er simpelthen kun blevet bygget på grund af Expo. For et år siden, Ronny, der var det her sgu ikke. Der var det ørken, der var her. Det er sgu for varmt. Ja, det er for varmt ved det mundvind. Nu kommer det efter mig igen. De bliver så arige og bisker, så begynder de at gø. Lidt burger og Ronny, det må han ikke få med, han har masser i tasken. Hvad har han ellers? Er der billede af Ronny? Ronny må ja, komme ind. Ja, Rotte Ronny, han er lige der. Ronny, du må ikke komme ind. Tak, Ronny. Vi ses derinde. Ronny, må jeg få mit kamera, fordi jeg synes ikke, du skal gå med det. Du har jo burger i tasken, du kommer alligevel igen. Mit navn er Momme. Brisse har selvfølgelig ikke net til at indlæse hans billetter. Et godt trick, jeg siger det bare, altid screenshot af jeres billetter. Ronny, det er jo et rejsetrick. Man skal altid tage screenshot af billetterne. Jeg har ikke noget ansvar på den her tur. Nej, men vi skal lige have sagt det til Brissefar derovre.
Thank you. Så kom I ind. Vi lukkede godt om et kvarter, fordi vi brugte 6 timer på at komme ind. Nu er vi her. Det er sådan en eller anden burger-tilbud. Sådan en McDonald's-kupon, han har fået i julechancen. Ej, det var Nando's. Nå, oh, ja. Det er fordi, der er happy hour nu her. Jeg er lidt træt af, at vi skulle have ud 4 menuer for 5 pris. Det første, vi har fundet, det er simpelthen Kina. Vi skal en tur ind i den store bygning og se, hvad dalen Kina de har bydet på. Det bliver spændende. Jeg vil gerne have lov til at byde jer alle sammen hjertelig velkommen til Kina. Jeg siger, vi er på vej til Kina. Kan du huske, hvad han hedder? Nej, jeg kender kun ham der fra Nordkorea. Xi Jinping. Det er bare størst. Det er bare størst. Hvor er Peter Ingemann? Det vildeste af det hele, ham er, han har seks tær. Han har jo seks tær, ham der. Så har vi så Darth Vader herovre. Darth Vader, han er fra China. Tak til Kina for virkelig at komme med en skrællet udstilling. Ah, det må jeg godt nok sige. Jeg havde forventet mere af Kina. Ronny, hvad siger du? Du gør ikke helt så plads. Ja, måske lige dig, men det er bare noget smags på noget China Vlogs eller noget. Ja, det er ja. Her, og så er der kinesisk te. Det ved jeg også, det er vildt. Ronny, han mener jo simpelthen, at fordi at der er alle de her forskellige lande her fra hele verden på den her udstilling, så skal man så prøve at snakke deres sprog. Så her Kina der, der er så kun Ni Hao, vi kan sige. Og så camping. Kina, det var en skuffelse. Du skal lige se det skuffelse. Ja, lad mig se, Ronny. Ronny, hvad nu? Jeg har fundet den snitsel, jeg har snakket om hele dagen. Ronny, jeg snakker ikke om andet end mad. Sådan en smørsnitsel der, Ronny. Den sætter sig altså bare. Ja, det skal vi skal videre. Tid søen har vi endelig fundet landet. Danmark. Det her, det bliver en oplevelse. Det første, jeg har set, det er, at man får to franske hold op fra en 50'er. Okay, det håber jeg adder med. Det her, det er jo en kulturel oplevelse ud over det sædvanlige. Og det må være danske kroner. To franske hotdogs med dressing for only 50 AED. 100 kroner skal de have. Det ligner lidt Vips. Jamen, Vips, en fornøjelse. Du kigger forbi, det må jeg sgu sige. Velkommen. Jeg tager lige din hånd. Velkommen til Mathias Vips. Mathias Landen Vips. Det er sgu Axel Dam. Livredder. Midt i Dubai finder vi simpelthen Danmark. Okay, det er Aalborg. Der er Aalborg. Musikkens hus. Så føler man sig helt hjemme. Hej, hej. Det er dansker. Ej, men det var da dejligt. Det er Rotte Ronny, der er med på tur, så det er første gang, han er ude at rejse. Okay. De har virkelig gjort noget ud af det. Jeg troede faktisk, at der var et eller andet. Jeg ingenting. Okay, det her det er faktisk ikke særlig specielt, men det er sjovt at se. Vi skyndte os ud fra Danmark, fordi der var ikke særlig meget at byde på. Det var igen bare primært billeder, der var, og så overhovedet ikke andet. Og så er der jo så de her madforretninger herude foran, men det springer vi altså også bare lige over. For især kagen herovre, det er altså ikke min yndlingskage, det der. Nej, det er det godt nok ikke. Jeg har jo godt lige sådan en snaskekage, sådan en brunsviger, eller en drømmekage, eller vandbakkelse. Okay, de er faktisk... Ah, det er ikke helt vandbakkelse. De har noget af det. Hvad havde Momme valgt? Momme? Han havde valgt en med creme heroppe. Det er sikkert. Jeg skal have en brunsviger fyldt med snask, men det har de ikke. Nå, I har brunsviger oppe øverst. Ja. Jamen det er lidt pushy, alle snakker dansk, jeg er slet ikke vant til for solen. Og så er det så første gang, vi har Ronny med ud at rejse derovre. Så det er lidt nyt for ham det hele, vi kom i går. Så nu er han lige i gang med lige at lære at indfinde sig selv. Skruer mig med familien derhjemme. Han er stadig lidt nervøs. Han lærer det nok min dag, håber vi. Adios. Jeg har lige tagget Mathias Vips. Ja, vi har lige akkurat gået forbi Polens stand, og de har selvfølgelig smagsprøver som det eneste land. Og jeg har fået, ja, jeg ved ikke hvad det er, det ligner jo nærmest gulas. Undskyld mig. Ja, gulas eller hundelort. Jeg ved simpelthen ikke, hvad det er for noget. Og jeg er jo selv kvart polak, men jeg har aldrig nogensinde set det her før. Ronny, vil du starte med at smage? Nej, jeg snakker om mad hele dagen, men jeg har ikke lyst til at smage. Nej, okay. Det er det tøj jo ikke. Hvad er det? Creme eller creme? Nej, det er ikke mig. Okay. Ronny, prøv lige smage. Ronny, prøv lige smage, så får du den anden ende. Vi fik altså også sådan 4 stykker chokolade her. Ja, det er det. Måske en anden ting. Hvis det der det er en honningkage, jeg bliver så misundelig på dig. Jeg elsker honningkage. Honningkage, det er sgu da ikke synderligt. Det er jo fra min hjemby. Ah. Det er fra Christiansfeld. Hometown. Den er god. Det er ligesom... Så bytter vi. Nej. Okay, du må gerne smage ind her, Ronny. Jeg har aldrig nogensinde smagt de her polske delikatesser før. Det er kæmpe romkugle. Jamen velbekomme herfra i hvert fald. Det var en succes. Skal vi se, om vi kan finde Dorte Hamilton? Ja. Manden kan simpelthen ikke dyse, og nu er vi alle sammen lige hoppe ind på McDonald's for Ronnys skyld, fordi han selvfølgelig skulle ind og have en masse McDutten, altså. Så nu sidder jeg bare her og venter på, at maden bliver leveret stille og roligt. Og ja, vi skyndte os lynhurtigt ud fra Expo, fordi Expo, det var ikke lige frem os. Jeg tror lidt, at vi havde sat forventningerne højt til det der Expo der. Og så kom han jo. Hold da. Fire bonger. Fire bonger? Jeg er sulten. Så fik Ronny maden, og han kan sgu ikke styre sig. Hvor er min sauce? Ja, det ved jeg ikke. Hvorfor har du stillet den over til mig? Det er også en fejl, Ronny. Jeg siger bare velbe, momme. Og Brian, han kører lige. En enkelt, han var så sulten, sådan for en stor burger. Ronny, han har sådan en, hvis han har en ikke. Garlic mayo. Vi er på udkig efter Hamilton sut. Han er lidt ked af det. Og han er ked af det, fordi at det vi havde bestilt til Hamilton, det er Ronny spist. Ronny, han fik spist færdig, og vi er lynhurtigt ude af McDonald's igen nu. Jeg har lidt ondt i maven, Ronny. Ja, det forstår jeg godt, efter du kværnede sådan en 10 burger der. Han var lige lidt ked af det, bedtemanden der. Det er sgu heller ikke fair. Nej, det er virkelig ikke fair. Fordi Ronny ikke gemte noget til dig. Spiste Ronny bare det hele... Men det vilde er, at man kan jo ikke se det på mig. Nej. Der står jo knivskarp. Madhjernen er klar. Nej.
Jo, jeg har stillet det foran, hvis det er din taske, har jeg også her. Og du har min taske foran? Ja. I got everything. Uha, der er du sgu lige nervøs. Hey, Finland. Og jeg nyder om nogen at være tilbage i Dubai her. Og hvis I har fulgt godt med på Palugo Mommekanalen, så må jeg besøge i tidernes morgen også det hotel der. Og det var et af mine yndlingshoteller, JA Ocean View. Jamen det derinde, det er så rart. Det er lækkert. Og lille Rottedrøger, han boede derinde sammen med Joss. Ja ja, det kan også et lande, men det var ikke lige så godt som vores. Vel, Ronny? Jeg plejer at bo på Airbnb, det er noget billigere. Ja, det eller så et hostel eller et motel. Ja, så kopnudler hele dagen. Ja ja, kopnudler, det er all the way. Og der har vi beachklubben. Bla bla. Jamen, hvor er det fedt at være tilbage. Jamen, det står jo lige som man husker det. Sidst vi var her, det var i februar måned sidste år, så for 11 måneder siden. Og de andre går den anden vej der. Jamen altså, jeg er så glad, og jeg er rigtig blevet Mr. Slæbedreng her. Skal vi ikke ud og have sådan en tur af sin svane? Okay. Så kan vi sejle rundt i vores egen lille dam. Jo, det er rigtigt, der er svaner derude til små mennesker, Ronny. Men du er en lyserød eller en grøn svane? Jeg skal slet ikke derud, Ronny, for jeg drukner. Ærligt, vores kampvægte, Ronny, den trykker den jo i bunden. Der er åbenbart kommet en pool, det var der altså ikke sidst, vi var hernede. Fordi jeg er en vandrotte. Ja, du er en vandrotte. Ej, de paraglider. Prøv lige at se, hvor fedt. Vi har ramt The Beach JVR, men jeg er så glad. Og Hammy, han nyder det også først. Det er anden gang. Han nyder det bare. Ja, han ligger lige at tage en lur i fars hænder. Han skal med ud på... Når pludselig i vandbanen, ja, det er rigtig overvejende lige. Der har mamma jo også været ude, mand. Det skal vi så meget ud og prøve igen, når vi skal have Ronny med. For Ronny, han er lidt en pjusket, når det kommer sådan nogle ting. Han er både bange for højder, og han kan ikke svømme, og han er pedel. Han kan svømme, ja, så der er kun 10 meter derude. Vi binder en hundesnor fast i ham, og så trækker vi ham. Jeg tror, han kan flyde nu efter alt det McDonald's med. Det er derfor, han skal have to redningsveste på, mens vi andre vi kun nøjes med en enkelt. Fire badevinger. Hvad siger I om elitesvømmeren? Hvad? Ikke noget? Hold da op, der er mange mennesker. Prøv lige at se. Ej, der er en flamingo. Vrisa, han bliver ved med at sige, det derude er en flamingo. Han tror, det er en flamingo. Det er en enhjørning, altså det ved alle da. Jeg tager mig simpelthen til hovedet, venner. Undskyld. Men Ronny, han har simpelthen fået sin vilje. Vi er kommet tilbage på hotellet. Og selvfølgelig skulle vi have Nandos, fordi at Ronny siger, at alle hans engelske venner, okay, den ene engelske ven eller to, han har, altså, de spiser ikke andet end Nandos. Og en durum kebab. Og en durum kebab, ja. Ej, hvad savlen er der majsen i? Altså, smager det godt, Ronny, overhovedet? Nej. Der er ingen salt på, Ronny. Det skal der altså være. Så prøv at smage din kylling. Jeg okay. Siger dig. Er den brandvarm? Det er nærmen om. Okay, den falder fra hinanden. Wow, den er god. Hold da kælder, luk den her stærk, Ronny. Så skal du putte noget peri-peri på. Ej, det er stærk. Er det også stærk, det her? Nej, det er mild medium, står der. Du vil bare sige velbem om, min tunge den brænder af sulens. Jeg ved slet ikke, hvad der sker. Du har fået den, der hedder mild. Nej, jeg skal ikke gå over. Det var utroligt. Det er jo ikke mildt, det her. De lyver. I hvert fald, velbem om. Jamen altså, tro det eller ej, men vi er kommet til vejs ende i min første video her på YouTube. Jeg håber bare, I har nyttet at se med. Det har i hvert fald været en fornøjelse, det synes jeg. Og hvis I endnu kan like den her video, så vil det betyde latterligt mig, og det vil også betyde så sindssygt meget, hvis I vil starte med at gå ned og subscribe, fordi jeg skal bare have en formidabel start her på den nye kanal her. Men ellers er det faktisk ikke så meget andet for end bare at sige tusind tak, fordi I gang gør sig med. Det har været en fornøjelse. Glæder jeg til den næste video. Den kommer inden for et par dage. Det bliver spitsen klasse, og så ses vi altså bare i min næste video. Og nu kan jeg ikke finde ud af, om jeg egentlig skal sige adi adi. Jus, det gør vi sgu, venner. Adi adi adi, jus.